Og vores creme til kiksekagen, det er dejligt simpelt. Det er 1:1. 1 dl sødmælk. 100 gram mørk chokolade. Jeg koger næsten mælken op. Og så bare lige hen over den kolde chokolade. Så smelter det. Så kan man måske lige lade det gå tilbage i den gryden, der er en lille smule mere lun. Og man må godt, det tager altså lige et minuts tid, eller halvandet, før den er smeltet. Stille og roligt lige få det rørt ud. Omrøring af cremen. Den skal gerne blive så dejligt blank her. Og så kan jeg jo godt lide, at den ikke får palmin, men måske lige en lille smule smør, koldt smør i tern. I smøren alt for kold, så kan det godt gå lidt ud over cremen. Opskriften hedder 1:1. 1 dl mælk, 100 gram chokolade, 20-25 gram smør. Som lige bliver vendt rundt. Og så tager vi vores form frem fra før. I kan se den rigtig gode tempererede chokolade. Den har sluppet rigtig fint i formen. Og vores kiks, de er blevet forseglet. Og så er det simpelthen bare med at lige lave de tre lag. Så vi lige have den lille sidste smør klært ud. Sådan. Og det her kan man jo, den kan sagtens holde sig 3-4 dage i køleskabet. En god idé er at lave den dagen før, så den får sat sig rigtig godt. Sådan. En lille smule creme. En kiks. En kiks. Og så det absolut sidste. Så smukt, der er lige præcis til en kiksekage på den her portion. Og det er vigtigt, at man får kiks øverst. Således at når man skærer sine skiver, så har man kiks for oven, og så formen for neden, så man ikke får alt for fedtede fingre. Køleskabet til i morgen, og så et super sprød. Tak fordi du kiggede med.